Hej, når vi skal snakke om, hej, når vi snakker om, hej, når vi snakker om kommunale kvalitetsstandarder. Så taler vi om holdninger, og vi snakker om politik. Når vi snakker politik, så er vi også nødt til at snakke om prioriteringer. Og det betyder, at der skal vælge om, hvem der skal have hvor mange penge, for eksempel til veje, til skoler, til børnepasning, kultur og ældre.